Og så kan du ikke gå? Nej. Hvad er der galt der? Jeg har ondt i mit ben. Så du kan ikke gå, så du kan ikke bære iPad'en? Prøv at mærke. Ej, det kan jeg godt mærke, skat. Hvad er der sket? Jeg faldt faktisk ned på jorden. Lige ned på jorden? Ja. Hvad skete der? Så græd jeg. Græd du? Så faldt jeg ned på mit knæ. Ned på dit knæ? Okay. Så du kan ikke bære dine ting ud i køkkenet? Okay. Hvem skal så gøre det? Hvor er min mor? Skal jeg gøre det? Ja. Skal du bruge noget derude fra? Ja, jeg skal sige mor telefon. Jeg brækker ikke min arm mere. Så du har ikke brækket din arm, så du kan godt se mors telefon? Ja.